Sandsynligheden for at vinde i et amerikansk lotto er 1-175.223.511. Det er, når man køber en lottokupon. Så er det sandsynligheden for at vinde den store gevinst. Sandsynligheden for at blive milliardær i USA er 0,000001. Hvad er mest sandsynligt? Det her vil sige, at hvis vi vælger en tilfældig person ved fødslen, så er sandsynligheden for, at vedkommende bliver milliardær 0,000001. Det er det her tal. Det kan være svært at sammenligne. Lad os prøve at skrive det her decimaltal som en brøk, så kan vi måske nemmere sammenligne det. Der er 5 nuller, og så et ettal. Hvilken værdi har ettallet? Her er tiendedelene, her er hundrededelene, tusindedelene og titusindedelene og hundredetusindedelene og milliontedelene. Så det her ettal er faktisk 1 over 1 million. Det her er det samme. Det her er lige med 1 over 1 million. Det her er 1 over 175.223.511. Det her er altså et meget mindre tal. Tælleren er den samme. Det her er 1. Nævneren er bare meget større. Hele den her brøk er mindre. Den her er cirka 175 gange mindre. Det her er cirka 1 over 175 millioner. Det her er 1 over en million. Hvad er mest sandsynligt? Er det mest sandsynligt at blive milliardær eller at vinde i det her lotto? Ja, det er faktisk cirka 175 gange mere sandsynligt at blive milliardær. Og det kan være, man skal satse på det i stedet for så. Det kunne man jo gøre. Nu er vi i hvert fald færdige.